Hej og velkommen til Røgvendrapporten. I dag der skal vi lave jam med ukuleler. Og jeg har fået en lyserød. Jeg har overhovedet ikke hjemmebane i strengeinstrumenter andet end en bitte lille smule guitar. Men det er meget lidt. Du forstår det tingene. Jeg forstår at sætte en akkord op i hånden. Men det går ikke altid lige stærkt. Men det er det, vi skal blive bedre til i den her video. Ja. Og vi skal spille en sang. Og vi har valgt nummer 30. Det er i Marsen Leje 2023. Ja, kloden ligner en badebold. Ja. Vi har det her ark, der fortæller os, hvordan fingrene skal sættes på ukulelen. Ja. Og selvom vi kan godt vende sådan her, så skal ukulelen vende sådan her i forhold til, at det her ligesom er strengene. De lodrette streger, og de vandrette streger er båndene på ukulelen. Som er de der fingre. Yes. Og så de sorte prikker, det er fingrene. Så det er fingerpositionerne. Så her, der skal man så spille på den nederste streng og i tredje bånd her, for at lave en C-akkord. Okay, vi kan bare strumme en gang så. Så kan vi lige nå at tænke, og så kan vi spille videre. Vi har en sangbog her. Vi lige har sat nogle flimmer på. Skal vi ikke prøve alle dem der? Nej, det skal vi ikke. Vi skal prøve dem, der står her i. Og nogle af dem mangler vist. Det er perfekt. Vi starter med D. Det er tre fingre. Her på de øverste strenge, tre øverste strenge. Åh, vent, det er den der. Sådan der. I andet bånd, ja, det er så to forskellige måder at gøre det på. Husk også den sidste streng fri. Den ligner en. Og så skal man herned. To og en. Og så skal vi til den første. Men. Luften, den er gået. Og så skal vi spille et A, når vi synger A. Hvordan er det der? Sådan der. Ja. Og så skal vi spille en H-mol. De tre nederste strenge og derovre. Derfor pakker jeg tas. Tasken. Fugt i dag. Tasken fugt i dag. Ja. De voksne siger ting som jeg. Og så kommer den der kan vi køre det? Jamen, vi kan køre det. Du har vist mig det en gang. Nej, vi kan ikke køre det. Jeg kan ikke engang huske tredje akkord. Okay. Du er nødt til at lære mig dem. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jo, du skal bare vise mig det. Du skal bare se, der er D. Der er D. Der er tre prikker. Put tre prikker. Hvis bare vi stemmer lige dårligt, så går det. Okay. Du skal tage fra toppen, så. Ja. Det siger ikke noget. Så trykker det ikke langt ned hernede. Det er også meget ryng rundt. Jeg vil gerne lære den her på et tidspunkt, men jeg tror ikke, det bliver af. Det tror jeg heller ikke, ja, for mig. Ja, du er væsentligt længere frem end mig, vil jeg så sige, fordi du kan få rigtig fede hurtigt. Jeg sætter, jeg håber, at turen bliver fed. Jeg er i hvert fald lidt rundtosset af det her nu. Ja. Men jeg synes, det er ærgerligt, at vi ikke gør det længere tid, så vi rent faktisk lærer noget. Ja.
Men kan vi ikke sige, at nu er det her for den her gang? Jo, det kan vi godt. Og så laver vi en par to på ukulele, ja, hvor vi lige øver os. Hvor jeg, ja, lige så tager øver vi med hjem, ja, og så øver vi os. Ja, ja. Det, og så bare på den idé her, og så, yes, mødes vi igen, og så prøver vi. Det synes jeg lyder som en god idé. Yes. Ja. Hvis I derhjemme har lyst til at være med på den lille udfordring, så kan I også finde jeres egen ukulele, eller hvis I har en i forvejen, øver jeg på Globus-sangen. Ja. Og så vil vi bare sige tak, fordi I så med. Og hvis I har lyst til at se os blive en grøn kanal, så kan I trykke lige her, hvor vi har lagt en playliste klar med vores video, vi har lavet med Camilla fra Globus.